Mit navn er Bodil Davidsen. Jeg er gammel sygeplejerske. Jeg er født i 1937 i Ugerløse, som er en lille by på Sjælland. Og jeg var jo barn under krigen, så jeg har lært, hvordan man skal spare på alting. Og det har fulgt mig lige siden, og det er ikke nogen skade til. Jeg gik i skole i en lille landsbyskole, hvor vi bare gik i skole hver anden dag, fordi der kun var én lærer, og jeg gik kun i skole i 7 år. Og lige efter jeg var gået ud af skolen, da jeg var 14 år, der kom jeg ud at tjene på en stor gård. Og der var jeg i 2 år, og senere så kom jeg i en anden plads, hvor jeg var et par år også. Og så tænkte jeg jo på, hvad jeg ville være. Jeg kunne tænke mig at blive barneplejerske, for det var en uddannelse, man havde dengang, men det blev nu i stedet for til sygeplejerske. Men for at komme ind på en sygeplejeskole, så skulle man først på en sygeplejeforskole. Og der kom jeg til Møn, hvor der er en sygeplejeforskole, der hedder Rødkilde. Der var jeg en hel vinter. Men for at komme ind på en af sygeplejerske uddannelserne, så skulle man være fyldt 19 år, og det var jeg ikke dengang. Så jeg havde et helt år, hvor jeg måtte vente. Men der tog jeg så til England, hvor jeg arbejdede som au pair i et år, hvor jeg passede 3 små børn. Nej, 4 blev det til, mens jeg var der. Og så fik jeg lært en lille smule engelsk, men det er jeg nu aldrig blevet så god til. Men i april 1956, der startede jeg på sygeplejeuddannelsen i Roskilde, på Roskilde Amtsby Sygehus, og det er forkortet til RABS, og i dagligtale, der kaldte man det for, eller der sagde man, det stod for, rør aldrig byens sygeplejeelever. Det blev en meget lærerig tid, de 3 år, jeg var under uddannelse. Og uddannelsen dengang var meget anderledes, end den er i dag. Den gik mere ud på praktik end på teori. Men nu var jeg så helt færdig med uddannelsen. Og mange af mine elevkammerater, de var begyndt at tage ud i verden. Nogle var taget til Holland, en til USA, en til Argentina og nogle til Finland. Så jeg synes også, jeg vil ud og se lidt af verden. Først var jeg et halvt år i Skotland, hvor jeg bare var au pair. Og der fik jeg set Skotland og Irland. Men så ville jeg gerne længere væk, og så søgte jeg ellers en stilling på Færøerne. Men da jeg ikke fik den, så gik jeg bare videre i stillingsannoncerne. Og så blev det til Grønland. Så jeg søgte og fik en stilling på Dronning Ingrids Hospital, som man dengang kaldte Sana, og det gør man stadigvæk i dag. Og jeg havde regnet med, at jeg skulle være der i 2 år, men der blev jeg så hængende og er her stadigvæk. Men det var meget spændende at opleve Grønland. Blandt andet min første jul på Grønland, hvor jeg havde vagt på Sana. Vi nåede også at se en del af omgivelserne i Godthåb. Vi var ude at sejle og vandre. Men desværre blev jeg syg. Det var i 1961. Der var en influenzaepidemi. Og jeg ved ikke, om det var, eller jeg troede, det var det, jeg havde fået en slem influenza. Men det viste sig, at det var mere alvorligt. Jeg blev pludselig ganske lam i hele kroppen og kunne hverken smage eller gå eller gøre noget. Så man fandt ud af, at jeg havde en sygdom, der hed polyradikulitis.
Så lægerne de vurderede, at jeg var nødt til at skulle sendes til Danmark. Så med en narkoselæge, der blev jeg sendt akut til det, der dengang hed Militærhospitalet. Og så var der mange, der troede, og jeg troede også selv, at så var min karriere på Grønland slut, og måske i det hele taget. Men det gik heldigvis ikke som vi havde ventet. Det blev kun nogle få måneder på Militærhospitalet. Og samtidig så viste det sig, at jeg var gravid. Jeg havde jo fundet og forelsket mig i en portør på Sana. Og det var jo lidt problematisk, men jeg gennemførte graviditeten, selvom der var flere af lægerne, der syntes, at det ville have været bedre med en abort. Men sådan gik det ikke, så jeg blev erklæret rask ret hurtigt. Jeg skulle ellers have været til Hornbæk kuranstalt på genoptræning, men der snød jeg dem lidt. Så min kommende mand, Adolf, han kom til Danmark, og vi blev gift i Himmelev Kirke, og i november 1962, der fødte jeg mit første barn, John, og han var heldigvis frisk og rask, selvom jeg havde været så syg under graviditeten. Vi blev så i Danmark i et par år, hvor jeg fik job hos en praktiserende læge i Roskilde. Og et år efter John var født, så fik vi endnu en dreng, Niels. Og vi blev i Danmark i et par år, men Adolf kom fra en lille bygd i Sydgrønland, Rasimiut, og længtes jo hjem, og jeg ville også gerne se noget mere Grønland. Så det endte med, at vi bestilte billet, og vi kom til Sydgrønland. Og der var et lille hus, der ventede på os, hvor vi flyttede ind. Og jeg skulle jo være hjemmegående og passe børn. Men det varede ikke længe, før man fra sygehuset i Qaqortoq, som Rasimiut hører under, de fandt ud af, at nu var der pludselig en sygeplejerske derude, og så tilbød de, at jeg kunne arbejde bare et par timer om dagen sammen med den lokale jordmor. Og der var vi så i 2,5 år, og der lærte jeg rigtig mange ting af Elisi Bara, som den gamle jordmor hed. Og det var en god tid, vi havde der. Drengene, de lærte deres familie at kende, fætre og kusiner, og deres ninge jo, deres farmor. Men da vi havde været der et par år, så fik vi igen mod på at rejse til Danmark. Så vi tog beslutningen og rykkede op, og så flyttede vi til Danmark. Og hvor vi igen boede i Roskilde. Og jeg fik igen job hos den praktiserende læge, hvor jeg havde været før. Og ja, vi var i Danmark bare et år, og der havde vi den store sorg af min mor, som kun var 58 år. Hun døde desværre. Min far var død også som 58-årig, mens jeg var i England i sin tid. Nej, i Skotland var det. Så nu havde jeg mistet begge mine forældre, og børnene kom jo ikke til at opleve deres bedsteforældre, desværre. Men efter et år fik vi igen lyst til at komme til Grønland. I 1968 rejste vi til Grønland igen, og det blev så til Kumiut, den største bygd ved Ammassalik, Tasiilaq, som det nu hedder. Der var en sygeplejestation, hvor vi boede i samme hus, som der var sygeplejestation, og jeg arbejdede sammen med 2 grønlandske jordmødre, eller fødselshjælpersker. Det kaldte man den uddannelse, som de grønlandske
kvinder fik dengang. Det var noget af en omvæltning, og det var et meget alsidigt job. Jeg var ikke bare sygeplejerske, men fungerede ofte som læge og tandlæge og dyrlæge, fordi det var jo et hundedistrikt, så der var rigtig mange hunde, og vi fik også selv hurtige hunde. Og tandlæge, det kom der måske en gang hver andet år, så derfor måtte jeg også fungere som tandlæge. Men det var udmærket at få prøvet alt det. Det var en lidt hård, barsk tid, fordi der skete jo mange ting, men alligevel var det en dejlig tid i Kuummiut. Og drengene, de begyndte at gå i skole, mens vi var der. Og så fik vi en lille pige også, det vil sige, hende fik vi forærende, fordi Kista, som blev født i 1969, hendes mor havde flere børn, som hun havde bortadopteret. Og hun spurgte så, om vi ville have Kista, og det ville vi da gerne. Så nu havde vi fået en lille søster. Og som sagt blev vi i Kuummiut i hele 5 år. Og der fik jeg jo lært at køre, ikke selv køre hundeslæde, men jeg fik mange ture, fordi jeg skulle servicere de nærliggende bygder, blandt andet Samligar, som lå længere væk. Og det var jo før, der var helikopter, og der var længere ind til Ammassalik, så lægen kom meget sjældent derud. Så jeg fik lov til at passe Samligar også, og var derude hver forår med slæde 3 gange, hvor jeg dels så til syge, og jeg vaccinerede børn og hjalp til med børneundersøgelser. Så det var også en meget lærerig tid. Men på et tidspunkt, så synes vi igen, vi vil prøve noget andet, og måske over på vestkysten igen. Så i 1973, der fik jeg et job i Ado, en bygd imellem Aasiaat og Sisimiut. Og der var bygget en helt ny sygeplejestation, så det var noget helt nyt, jeg skulle i gang med der. Men alligevel var arbejdet stort set det samme. Det var også hundedistrikt, og der, bygden var mindre, der boede betydeligt færre, men der var så mange sociale problemer, så det var alligevel en stor mundfuld. Der var vi så, eller boede vi så i godt 2 år, og så begyndte vi at spekulere på, om skolen var god nok, eller om vi skulle flytte til en by, for at børnene kunne komme i skole. Og det fandt vi så senere ud af, at de havde lært udmærket, hvad de skulle i Ado. Der var nogle udmærkede lærere og en god skole, hvor der både var grønlandske og danske lærere. Men vi valgte at flytte til en større by, og det blev så Ilulissat. Og det var jo noget helt nyt. Der sejlede vi til i 1976, og vi havde både hunde med, og vi havde vores båd med, og jeg fik job på sygehuset med det samme. Og det var meget, meget anderledes end at være selvstændig ude i en bygd. Så jeg faldt hurtigt til på sygehuset, og børnene kom i skole, og det var de vældig godt tilfreds med. Det år vi kom til Ilulissat, der blev John konfirmeret, og det var altså ikke længe før drengene ikke kunne gå i skole mere i Ilulissat, fordi der var så nogle store overgange, så de måtte på de grønlandske efterskoler i Danmark. Og Kista, hun blev ved at gå i skole i Ilulissat, og hun startede ellers i en grønlandsk klasse, men lærerne syntes, hun var så god til dansk, så hun blev flyttet over i en dansk klasse, hvor hun forblev hele skoletiden. Arbejdet på sygehuset var som sagt meget anderledes, men
Det var dejligt at komme på en almindelig sengeafdeling, hvor jeg fik nogle gode kollegaer og lærte igen nye ting. Blandt andet skulle jeg lære at tage røntgenbilleder. Det havde jeg aldrig prøvet før. Og vi skulle også passe ambulatoriet, i hvert fald i weekenderne og i vagterne. Dengang var vi ikke så mange sygeplejersker, men der var mange grønlandsk uddannede sundhedsmedhjælpere, og også nogle af de nogle fødselshjælpersker, som havde den gammeldags uddannelse. Så vi havde ikke så meget brug for tolke, som man har i dag. Der var en god arbejdsform, fordi alle var der i mange år, så man lærte også patienterne at kende godt. I alle de år, jeg har været i Ilulissat, der har jeg også været lidt ude på kysten. For jeg var med, da det nye sygehus blev indviet i 1980 i Ilulissat, og der var jeg blandt andet med til at indrette apoteket. Så et par år efter, der havde man bygget nyt sygehus i Maniitsoq, og ville gerne have en til at indrette apotek der. Så der var jeg nede et par måneder og afløs, og fik så oplevet Maniitsoq sygehus. En hel sommer i 4 måneder, der fik jeg chancen for at være skibssygeplejerske på Disko. Dengang der brugte man ikke af patienter, som skulle til Sana eller til Danmark, at de blev fløjet, men dengang kom de altid med skib, og det var så med Disko, og derfor var der en sygeplejerske ombord. Så det job havde jeg, og det var jo en ren svir at være ombord der. Arbejdet, det var jo ret let, men alligevel spændende. Man skulle tage sig af besætningen, hvis de blev syge, og passagerer, og så selvfølgelig passe de patienter, som skulle rejse mellem de forskellige byer, og så til Nuuk, til Sana. Og vi sejlede mellem Narsarsuaq og Upernavik, og turen tog 14 dage hver gang. Og dengang var der rigtig god tid i de forskellige byer, så jeg nåede at få besøgt samtlige byer og nogle bygder på hele kysten. Det eneste sted, jeg manglede, det var helt sydpå i Nanortalik, men der har jeg så senere været på ferie et par gange. Så jeg har besøgt alle byer på Grønland og en del bygder, og det synes jeg har været meget spændende. Og der var jeg efterhånden fyldt 60 år, så jeg søgte og fik lov til at gå ned på 30 timers arbejdstid, og så mente jeg nok, at jeg kunne fortsætte nogle år. Og der blev jeg så ved til jeg var 68 år, og det synes jeg var et rigtig spændende job. Jeg har været glad for alle de år, jeg har arbejdet der. Så nu får jeg tiden til at gå med at gå lange ture og passe mit lille hus og have. Jeg har et dejligt lille hus, som har udsigt over Diskobugten og endda udsigt ned over sygehuset. Og jeg har efterhånden fået 8 børnebørn og 3 oldebørn. Så jeg har nok at se til. Og så har jeg en dejlig hytte ude i Bredebugt, hvor vi tilbringer meget tid med familie og venner. Så jeg befinder mig godt som pensionist. Yo, yo, yo.